Hej. Mit navn det er Thomas Walter. Jeg er forsanger og bassist i Business Stress Express. Vi skal spille for jer i morgen. Jeg er, som du måske kan se, lige kørt over Storebælt på vej til København, hvor jeg pt. Bor. Simpelthen den ganske simple årsag, at jeg har glemt noget. Så nu er jeg lige på vej til København, for at sådan der brugvist virker. For lige at hente noget skrammel, og så er det sådan set meningen, at jeg går tilbage igen til Jylland for at samle gutterne i bandet op, samle instrumenter op, måske få mig lidt søvn, og så kommer vi og spiller for jer i morgen. Vi skal filme koncerten, det er i virkeligheden derfor, jeg har spurgt Jakob Bunderup, om vi må komme. Det er fordi, vi skal filme den koncert, vi skal spille for jer. Fordi Riddersalen er, og Ring 12 i det hele taget, er et af de smukkeste steder, jeg nogensinde har været. Ja, så det er derfor. Så jeg håber meget, at vi er top oplagte til at komme og give den gas sammen med os i aften. Eller I er der jo, men så til i hvert fald at dukke op og give den gas sammen med os. I får lige lov til at se et par små bidder af, hvad det er, I skal opleve i aften. Så de kommer her. Ja. Men ellers så er det jo... hvad hedder det? Ja. Men ellers så er det jo i aften klokken 7:30, at vi giver koncert. Vi spiller en times tid. Først med den store band, som er Business Stress Express Extended. Og der er vi intet mindre end 7 mand, og I kommer til at høre et 30-årigt. Monika, banjo, dobo, guitar, mandolin, vaskebræt, kontrabas, skrammel, trommesæt, elgitar, saxofon, både tenorsaxofon, bariton-saxofon, clarinet, tuba, trækbasun. Der er ikke det, som mine kære musikere ikke kan spille på. Så det gør vi i den første halvdel af koncerten med en lille hyggelig afdæmpet del. Og så derefter så går vores trio på, som er Business Stress Express, som er intet mindre end, eller intet mere heller, end en ganske ny genre, hvis vi selv skal sige det, og hvis vi skal forstå det på den måde, at vi i hvert fald ikke har hørt noget lignende før. Vi kalder det i virkeligheden bare moderne rockabilly, eller revolutionerende rockabilly i morgen, selvfølgelig, hvis jeg er lidt fjern i udtrykket, men jeg forsøger lige at køre lidt bil samtidig med, at jeg laver det her. Alting skal jo nås og passes, så det kunne jeg lige gøre nu. Men der giver vi den gas for jer, også i en god halv times tid, så koncerten varer cirka en times tid. Så det håber vi naturligvis, I vil komme og fyre af sammen med os. Jeg glæder mig meget til at se jer, og jeg ved, at bandet også glæder sig til at spille numrene. Vi spillede den her koncert til min eksamen på konservatoriet. Jeg blev kandidat forrige tirsdag, så der spillede vi også koncerten, og så har vi spillet til Tulipan Fest i Ribe, også med den her koncert. Så det bliver tredje og afgørende runde i aften, eller altså i morgen aften. Men når I ser det her, så er det gang. Ja. Og ellers så spiller vi et hav af trio-koncerter med det oprindelige band. Og det kan I gå ind og se mere om end på Facebook. Og hvis I vil høre lidt mere musik end det, der er tid til at vise jer her til morgen sammen, så skal I også være hjertelig velkommen til at gå på Facebook. Der har vi musik liggende ind. I kan se billeder og det ene og det andet. Men vi glæder os i hvert fald meget til at komme og spille for jer. Og så må I have det rigtig godt, så vil jeg passe min køre. Jeg kan se, at nu er jeg ved Vemmelev ved Slagelse. Så jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der er herfra. Men det er et dejligt sted. Jeg skal lige have sat farten på, fordi... Nej, det er sådan set ikke så.
sådan. Men der er lige en mandagsbilist, der ligger herude over overhandlingsbanen, selvom der ikke er nogen inde i inderste spor. Det skal han da lige have lov til. Selvfølgelig. Men kan I hygge jer? Hej.